Silent Cloud er udviklet til virksomheder med mange indgående opkald, født i skyen, baseret på vores lange erfaring fra hundredvis af tilfredse kunder. Systemet er bygget i Microsoft Azure, hvilket sikrer optimal tilgængelighed og stabilitet. Data på medarbejderne hentes og opdateres automatisk fra Microsoft Entra ID og vises i omstillingsbordet sammen med kalenderaftaler, statusinformation fra Microsoft Teams og statusinformation på mobilerne fra teleselskabet. Webagenten henvender sig til de brugere, der sidder foran en computer og håndterer indgående køkald. For brugere på farten eller som ofte bevæger sig væk fra deres plads, har vi udviklet en mobil app, hvorfra man har adgang til de mest centrale funktioner, såsom at se status på køer, kollegaer samt mulighed for at omstille kald. Har man ikke brug for et interface, f.eks. til at kunne fremsøge kollegaer, kan man med Simple Agent vælge hvilket telefonnummer man ønsker at modtage opkald fra en eller flere køer på. Det er særligt aktuelt for vagtordninger, butikker eller folk på farten og andre, som ønsker køfunktionalitet på indgående opkald, uden at være bundet til skrivebordet. Brugeren arbejder i et effektivt online omstillingsspor, hvor man med få klik kan besvare, søge kollegaer frem, se status på Teams, mobiler og kalendere, og derefter nemt omstille eller parkere opkaldet. Brugeren har et realtidsoverblik over alle køer, inklusive ventetider og antal i kø, og kan naturligvis sende beskeder via sms eller e-mail. Brugeren får et komplet overblik på tværs af Teams, kalender og mobil. Med Silent kan I altså booste effektiviteten internt og give førsteklasses kundeoplevelser frem for bare kundeservice. Silent Cloud har indbygget en avanceret søgemaskine. Brugeren kan søge smalt på navn eller bredt på f.eks. afdeling, kompetencer eller geografi. Nu er kaldet afsluttet, og brugeren kan se kaldet i Activity Log, hvor det er muligt at ringe tilbage til kunden ved et simpelt klik. Silent Cloud sikrer, at der aldrig er en kunde, der ender blindt. Det giver kunderne den bedste oplevelse af jeres virksomhed, uden at kunden skal gentage sig selv, kastes rundt mellem medarbejdere eller indtaste informationen flere gange. Silent Liberating Technology.